Altså ikke mig, der er en gris, det er jeres tip, oldeforældre. Altså man skal forestille sig middelalderens mennesker som sådan lidt maniodepressive kollektivt i virkeligheden. Og når man var ked af det, så var det virkelig sådan, og når der var fest i gaden, jeg skal da lige love dig for, at der var fest i gaden. Så. Det er pigen, der bliver eftertragtet her. Den fest skal vi vist se nærmere på. Nu skal det handle om sex, og scenen er sat i Odense Domkirke af en særlig grund. Man kan ikke kigge på middelalderen uden også at kigge på kirken, fordi den er overalt. I dag der er religion en sag for sig. Det var det ikke dengang. Det var simpelthen det, der var fundamentet under alting. Så det gælder i høj grad også seksualiteten, at det er kirken, der definerer det. Så derfor er kirken det helt oplagte sted at snakke om. Tjerma, jeg vil sige dig noget. Hvis du vender røven i vejret, så og kirkens holdning til, hvad der foregik under dynerne, var særdeles klar. Seksualiteten bryder kirken sig overhovedet ikke om. Der står jo i Bibelen, altså der bliver jo sagt direkte at gå ud og befolke verden. Så der er ingen tvivl om, at man skal få nogle børn. Men det er jo ikke seksualitet. Seksualitet, det er, når det begynder at være sjovt. Og det er forbudt. Det må man ikke. Altså i det øjeblik, det begynder at blive morsomt, så falder hammeren. Det må man ikke. Men at man ikke må, det er jo altså ikke ens betydning med, at man ikke gør det. Du kommer villigt tilbage efter den igen, for den er ganske som et æsels. Havde det ikke været for kirken, så var der nu slet ikke nogen bog. For netop de mange forbud har forsynet Kåre Johannessen med uvurderlig viden. Kirken har jo sådan en hel genre af bøger, penitentialer, som er sådan en facitbog for denne eksakte slibrighed, hvad medfører den af straf. Og nogle gange så kører de jo fuldstændig ud af en tangent og begynder at udtænke straffe for en adfærd, som ingen nogensinde havde forestillet sig over at kaste sig over. Ikke? For en historiker er seksualitet et perfekt forskningsområde, når mennesker fra forskellige perioder skal sammenlignes. Fidusen med seksualitet er jo, at både værktøjskassen og anvendelsen er fuldstændig den samme i dag. Biologien har ikke ændret sig siden middelalderen. Arbejdet med bogen førte til noget af en overraskelse for forfatteren. Det, der i virkeligheden er kommet mest bag på mig i det her projekt, det er, hvor usandsynligt lidt der er sket på 800 år. Der er stort set ingenting, vi kan finde på i dag, som man ikke også fandt på i middelalderen. Og når vi sådan går rundt og synes, at vi er også rummelige, og vi kan rumme det hele, og vi er på forkant, og når naboen går i svingerklub, og ja, og så videre. Der er intet nyt under solen. Overhovedet ikke. Det foregik bare lidt under radaren dengang. Let's talk about sex, lød det i en gammel popsang. Det var ikke nødvendigvis en god idé. Den korte version er, at i dag der snakker vi utrolig meget om sex, men det er blevet meget problematisk. Ikke? Vi har alle sammen problemer med det, og vi går til terapeuter, og vi læser selvhjælpsbøger, og pornografi sælger jo helt vildt godt, fordi vi skal hele tiden hjælpes med det. I middelalderen der snakkede man ikke så meget om det, men efter alt at dømme, så gjorde man det desto mere. For jeg vil fylde dit hul så meget med min store hund, så det vil føles som om floden Arno flyder af din sprække. Det er da lyrik på et meget højt niveau, ikke?